Der sidder den unge mand, som jeg skal snakke med, jo. Det var godt, du kunne komme, Johan. Hej, Peter. Hej, Peter. Det er Werthers ægte, så synes jeg, vi skulle starte. I stedet på. God måde med at spise din Werthers ægte. Du er ved underlig knæk, Johan. Kan du fortælle mig lidt om jeres nye single, Johan? Ja, altså, det kan jeg godt. Det er en julesingle. Ja. Altså, den er meget, meget, sådan, meget poppet sang. som ja, oprindeligt faktisk var en julesang. Og så kom det så meget naturligt, at eftersom en jul nærmede sig, så tænkte jeg, at det var en god anden single. Peter, du må ikke falde i søvn nu. Fortæl mig lidt om jeres nye single, som I jo har lavet for nyligt, Johan. Ja, altså, det er en julesang. Kan du have det godt, Johan, og tak, for at du vil tale med mig. Ja, det var samme hyggeligt. Du er en vidunderlig, pragtfuld dreng. Du er alle tider, Johan. Jamen, Ja. Kom ind, Johan. Som jeg skal tale med. Det var godt, du kunne komme, Johan. Ja, hej. Nu skal vi tale lidt, Johan. Skal du bare se. Du har selv taget Werthers ægte med. Det var sørme godt. Nu må jeg hellere smage en.